Hej. Og det er en lille Torden, som er en af hestene på Tussegård. Og Torden, hun kan godt lide at undersøge ting med sin mund, ikke Torden? Hun er en af de heste, man kan møde på uddannelsen til hesteassisteret terapeut. Hun bidrager kun frivilligt. Det vil sige, hun vælger selv, om hun vil være med, eller om hun vil flytte sig, eller om hun vil klø sin hage, eller hvad vi skal kalde det, kæbe på mig. Ja, hun hedder Lille Torden, fordi at der var en nat et frygteligt uvejr, og næste morgen, så var der pludselig kommet en hest mere, der stod våd og kold og rystende, ikke? Ja. Sammen med sin mor, Snehvide. Så hun kender kun til at være her på Tussegård. Og ja. Og det er vel egentlig meget godt. Ja. Tak fordi du kiggede med.